Har du noget, der skal flyttes, eller hentes, eller fragtes, eller bringes? Så lån en gratis trailer. Det er helt vildt nemt. A. Book online på freetrailer.dk eller hos en af vores mange samarbejdspartnere. B. Hent den gratis på et af de mange afhentningssteder over hele landet. C. Flyt, hent, fragt eller bring. Det er op til dig. Vi følger bare med. Læs mere på freetrailer.dk. Ja, nu som direktør, så er det jo altid spændende, tænker jeg, at gå ind i et transfervindue. Hvordan har det været den her gang? Jamen, det har bestemt været spændende. Det har jo næsten været ekstra spændende. Vi har gennemført et fantastisk transfervindue, hvor vi har solgt to af vores spillere til Superliga-klubber. Henholdsvis Kasper Inghar, vores anfører, til Randers, og Philip Sinkernal til Sønderjyske. Og det er ikke mange klubber, der formår at lave to salg på et transfervindue til Superliga-klubber. Så det, man kan sige, på den front har det været rigtig spændende. Så kan man også kigge, hvordan det så er gået den anden vej. Det er rigtig vigtigt, når man evaluerer et transfervindue, fordi det nytter ikke kun noget, vi sælger vores spillere. Og der må vi også sige, at der har vi haft, i hvert fald indtil videre, ser det ud til, at vi har haft en rigtig god hånd. Vi har hentet, man kan tage for eksempel en Marfeldt ind på en venstre bak, direkte ind. Vi har hentet en Mikkel Basse ind på vores centrale midt også direkte ind. Det er to unge, dygtige spillere, som vi ser noget potentiale i at udvikle videre til også at kunne spille på højere niveau end hos os, eller følge med os videre op på et højere niveau. Og så har vi jo, ja, vi har hentet flere spillere, men senest har vi jo så hentet, ja, både Johannes Ritter og Suhaib Daflaoui i FC Nordsjælland, og så i dag Tobias Christensen i Elche i Spanien, så vi synes, det har været et rigtig fint transfervindue. Men umiddelbart skulle man jo ikke tro, at det var positivt for en klub med ambitioner, at der er større klubber, som vil have fat i jeres bedste spillere. Nej, både og. Det er vi altid, vi betegner os som en udviklingsklub, og det vil sige, en del af det er også, at vi prøver at skabe spillere til et højere niveau. Vi vil gerne have, at spillerne, det er attraktivt for en spiller at komme til FC Helsingør, fordi at man kan se, at man får mulighed for at blive solgt videre til noget større. Så det vil være en helt naturlig flow for os at hente spillere, som gerne vil videre, og hente spillere, som vi tror på, kan blive interessante for klubber på et højere niveau. Men det er vel også lidt et puslespil, når du så som klub mister nogle af dine bedste spillere. Du siger selv, at I har jo hentet nye spillere ind, men der er jo aldrig nogen garanti for, at de slår til. Det er der ikke. Det er der ikke. Og det er jo altid det puslespil, man skal gøre sig. Og der vil altid, du kan aldrig have, om man skal kalde det en hitrate på 100%. Det kan du ikke. Og det bliver vi os selv heller ikke ind, at vi har eller får. Vi arbejder så grundigt, vi kan med at, kan man sige, gå ind og scoute spillerne og gå ind og screene dem i forhold til, hvordan passer de ind i miljø, hvordan passer de ind i spillestil og sådan hele vejen rundt. Og der føler vi, at vi i det her tilfælde også har været meget grundige, og så må tiden jo vise, hvor dygtige vi har været, eller hvor heldige, fordi det er også meget held, fordi en nok så dygtig spiller kan af forskellige årsager ikke lige ramme rigtigt, måske i hver eneste miljø. Det er også vigtigt, hvis man vil være med i toppen af første division, at man har en rigtig bred trup. Det giver sig et andet dilemma, for du kan jo ikke gøre alle spillere tilfredse. Der er kun 11 pladser til hver kamp, og så selvfølgelig nogen på bænken. Hvordan sørger I for, at I holder alle spillere tilfreds? Jamen for det første så arbejder vi på at have et meget kompetitivt miljø, og hvor alle spillere har chancen. Man skal vise sig på træningsbanen, man skal vise sig frem, når man får chancen. Der er ingen pladser, der er givet på forhånd. Derudover så arbejder vi også med at matche meget i såvel pokalen som U21 og reserveholdskamp. Det er hele tiden om at prøve at holde et godt konkurrencemiljø og et godt træningsniveau, der gør, at alle er i spil, og alle føler, at de er i spil, og føler, at de kan spille sig ind på holdet. Nu ligger I jo med i toppen her. Vi er godt nok tidligt på sæsonen. Hvor realistisk er det at tro, at FC Helsingør også er med op i den sjove ende, i hvert fald, når sæsonen slutter? Jamen, den er svær at svare på, for det kan gå alle veje. Det er en vanvittig spændende første division i år, hvor der ikke er særlig meget, der er givet på forhånd. Det gør det også interessant at se. Altså, det er svært at tippe kampene på forhånd i det hele taget. Der er ikke nogen oplagte favoritter, og der er heller ikke nogen oplagte kan man sige, nedrykningskandidater. Jeg ved, lige nu så ser AB måske ud til at have sat lidt, men det kan hurtigt vinde.
det kan rigtig hurtigt vende. Skal vi kigge på vores egen situation, så vil jeg sige, kan vi holde os skadesfri, og kan vi holde, altså, det ser godt ud lige nu. Jeg synes, vi har rigtig godt momentum, der er en god stemning i truppen. Kan vi prøve at holde fast i nogle af de ting? Og så er det selvfølgelig vigtigt for os også, at vi på centrale positioner holder os skadesfri. Så kunne det godt gå hen og blive en rigtig sjov sæson for FC Helsingør. Ja.